Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med min søns smarte jeans, som han har investeret i dyre domme, synes moren jo. Men der er gået hul i lommerne. Mor. Så nu skal jeg vise jer, hvordan man redder sådan en lommefor, hvor der simpelthen er hul i lommerne. Det giver rigtig god mening at forlænge dit tøjs levetid. Så alle de her ting, vi kan gøre med at reparere og lappe, det giver ekstra god fornøjelse. Se, sådan en lomme er jo færdigsyet og mega bøvlet at komme ind i. Så der er ikke andet at gøre, end at få lommeposen åbnet op, så vi kan komme ind til hullerne, og så skal vi til sidst sy lommeposen sammen igen. Så jeg klipper den simpelthen lige op hernede i bunden. Af med bunden af lommen. Og så klipper jeg den op langs med den foldede kant her, kanten af lommen. Og det er godt slidt. Sådan her. Så nu kan jeg åbne lommen op og komme ind til de steder, hvor hullerne er. Nu kan jeg komme til fra begge sider. Så går jeg ind i lommen. Og så har jeg det her materiale. De her, som er bomulds strygelapper. Det er nogle lapper, vi har i alverdens farver. Og det er sådan nogle lange strimler. Og det er simpelthen et nyt stykke stof, hvor der så er lim på bagsiden. Fliseline, i almindelig fliseline betydning, dur ikke, for det er ikke vævet, så der kan man prikke fingrene igennem lige igen. Så det skal simpelthen være et stykke stof med lim på, man bruger. Og jeg har klippet de her små dutter, der passer her til hullerne. Og det er en god ting at lave de her afrundede hjørner, fordi det nulles ikke så let af, som hvis der var en lille spids i det, man har klippet. Så på med de her bomuldstrygelapper, og så skal den sådan lige have et godt tryk i en 12, 15, 20 sekunder. Man skal selvfølgelig have styr på materialet af lommeposen. Det er oftest bomuld, men selvfølgelig lige kigge efter, om det kan tåle varmen for strygejernet, som skal op på de her tre prikker. Men jeg trykker godt til, der skal altid tryk og tid til for at få sådan noget her til at hænge fast. Og så har vi altså de her lapper, der nu er forseglet. Og det betyder, at vi nu har et nyt stykke stof her, hvor hullerne er. Det får lige lov at køle af lidt, inden jeg går over til symaskinen. Så har jeg sat mig her ved min symaskine. Og nogle symaskiner har et stoppeprogram. Det er der faktisk på mange maskiner, også tilbage i tiden. Hvis ikke man har et stoppeprogram, så bruger man sin almindelige ligeudsyning og syr frem og tilbage i to retninger, på samme måde som stoppeprogrammet gør. Jeg går lige ind og finder mit stoppeprogram. Og her på min Faf Expression, der har jeg den, der ligger her, som er et programmerbart stoppeprogram. Der er to forskellige. Men den her nummer 6, den kører både op og ned og frem og tilbage. Og det vil sige, at den laver sådan en vævning, ligesom stof, hen over, hvor hullet det er. Så den vælger jeg. Og den anbefaler mig at sætte trykfod 2 på. Det kan man fint bruge. Men jeg har fundet ud af, at det er faktisk en god kombination at bruge sin knaphulsfod. Fordi knaphulsfoden jo ligger super godt på stoffet, og så bliver den transporteret indvendigt her. Så monter din knaphulsfod. Dog skal du ikke sætte dit stik i, hvis du har en knaphulsfod med det her stik. Så vi snyder egentlig lige lidt maskinen, men det giver altså rigtig god mening til at lave en fin stopning. Jeg har sat en broderitråd. Det her det er Sulky Raja nummer 40. Og hvorfor vælger jeg så en broderitråd? Det er jo ikke fordi, det skal se flot ud. Men Sulky Rayon 40 er en virkelig blød og behagelig tråd.
Og vi får jo noget, der ligesom bliver bygget oven på buksen. Så har man almindelig tråd, så kan det godt blive et tykt område, som kan komme til at skave. Det kender vi alle sammen, hvis der sidder noget et forkert sted i et vaskemærke eller noget, hvordan det kan skave. Så jeg vælger simpelthen Sulky Rayon 40 broderitråd i både over- og undertråd, så det bliver en blød stopning. Holdbarheden skal nok være fin, fordi vi har vores strygelap på. Og så er jeg så klar til at lægge mit hul ind under knaphulsfoden. Det her øverste hul, det er lidt bredt, så det tager jeg simpelthen lige i to omgange. Nu skal jeg selvfølgelig være sikker på, at jeg ikke har resten af lommeposen ind under her. Og så placerer jeg sådan, at jeg nu med to halvdele kan få dækket mit hul her. Når jeg kigger på min søm heroppe, så kan jeg se, at den starter heroppe i øverste hjørne. Og det vil sige, at maskinen syr frem og tilbage og frem og tilbage. Og derfor skal jeg have knaphulsfoden trykket helt tilbage. Atypisk for, hvordan man normalt bruger knaphulsfoden. Fordi at den vil sy fremad mod mig selv. Kører den så de her zigzag bevægelser. Altså lige stænk fra side til side hernede hen over hullet. Og når jeg så kommer ned over, hvor jeg har dækket hullet, her, så trykker jeg på tilbagesyningsknappen, og så kommer de lodrette bevægelser. Det lyder en lille smule hårdt, men det er jo fordi det stykke bomuld, vi har strøget på, er med masser af lim på, så det er det, vi kan høre i nålen her. Men nu bliver simpelthen lavet en ny vævning af sytråd hen over hullet, og i og med, at vi har bomuldslappen nedenunder, så får vi simpelthen et helt nyt stykke stof, der hvor der var helt hul igennem lommeposen. Så stopper maskinen her, og vi har nu lavet denne her nye vævning, hvor der er tråde både på tværs og på langs. Og jeg udvider den lige og laver en mere lige ved siden af, for at få det sidste af mit hul med her. Så har jeg fået lavet mine stopninger, og hullerne er lukket godt af, og der er lapper her på bagsiden. Og så skal jeg op og sy min lomme sammen. Men i og med, at de også lige var slidt herude i kanten, så tegner jeg lige op, hvor det er, jeg skal sy. Så jeg lige får det yderste her. Jeg runder simpelthen lige lommen af. Så nu skal jeg sy herhen og op og lukke min lommepose igen. Det kan foregå på symaskinen med lige ud og zigzag. Jeg benytter mig af min overlocker og lige får overlocket lommeposen her. Så er der lukket af her for hullerne. Godt forseglet og alligevel blødt og ikke noget, der kommer til at genere. Lommen er lukket igen. Og bukserne lige er så godt som nye. Så god idé at gå dit tøj efter og få det repareret og give det ekstra levetid. Rigtig god fornøjelse.